Hej alle sammen og velkommen til den her video. Så i dag, der har jeg sidste hele dag tilbage på min efterskole. Jeg går på over efterskole, og i dag har vi gala, så derfor tænker jeg, at jeg selvfølgelig godt vil vlogge til jer. Lige nu, der er klokken sådan der 8:30 om morgenen eller sådan noget. Vi er mega trætte, fordi vi var ret sent i seng i går. Men vi skal gøre hovedet rent i huset. Vi skal have tømt alting, og vi skal have gjort alting rent. Så pigerne har lige skilt sengene fra hinanden og begynder at feje og alt muligt. Og vi skal til at skille sengene fra hinanden. Og jeg skal gå ned og gøre toilettet rent, og drivhuset skal rent, og fællesrummet og alting. Så det er sådan der, det vi skal bruge morgenen på. Og så ellers skal vi gøre os klar til gala senere, og så skal vi til gala. Ja, og lige nu der er vi så i gang med at spise vores sidste frokost på Ore. Og det er desværre super kedeligt, men det er vi jo vant til, kan man sige. Her efter frokost har jeg lige rendt rundt og fået skrevet i nogle blå bøger. Og lige nu er jeg sammen med Emma og Alberte, og de har lige skrevet på deres spejl. Det er sådan en tradition, at de spejle, der sådan hænger her på væggen, dem tager man sådan ned, og så i slutningen af året, så skriver man sådan alt muligt om bag på dem, og så er det ligesom en hilsen til de nye gæster, som kommer og indtager huset. Så det er ret grineren. Så står der sådan alt muligt sådan gode råd og tips og tricks og sådan noget. Nej, jeg vil ikke. Lige nu, der sørger vi lidt. Ja. Og så lægger vi neglelak, fordi vi skal være klar til i aften. Vi har lige bestilt vores sidste pizza fra Valentin. Yay! Vi er gået ned til vindmøllen for at skrive vores navne på. Jeg har skrevet mit dør, nu er Dave i gang med at skrive sit. Lige nu der er jeg sammen med Alberte og de andre piger fra værelset. Og vi er i gang med at lægge makeup og gøre os klar til gala. Så det er mega fedt. Vi er lige blevet færdige med at gøre os klar. Og vi er nu i gang med at tage fotoshoot. Vi er lige i gang med at bære en bænk, fordi vi skal rekreere et billede, vi tog for sådan 100 år siden. Det var sådan i starten af året. Sige tak for i år. Tak for i år alle sammen. Nu der sidder vi inde ved ja der hvor vi skal spise. Der hvor vi får limonade. Ja, det er fucking lækkert. Og har pyntet røvfint op. Og vi venter egentlig bare på at få mad. Er det heliumballon, så kan vi... Ja. Jamen den er... Er det klar? Jeg gør det. Ej. Hej, jeg hedder Ronja. Virker det? Lidt. Fuck ej, du skal tage mere ind. Hej, jeg hedder Ronja. Ja. Det er også i virkeligheden lidt fuld sørgelig. Men lad os prøve at gemme den her lidt sørgelige til lidt senere, måske ud på natten, og så hygge os rigtig meget her de næste, forhåbentlig ret mange timer. Det her er en forret. Vi ved ikke helt, hvad det er, men de kaldte det for en sushi slice, et eller andet. Og her har vi så hovedretten. Og så er der dessert. Smager det godt, Jon? Ja. Yeah. Hvad siger du, William? Ikke så godt. I think it tastes good. Vi har været lidt rundt på pladsen. Og så har vi, der været noget grill, og så har folk bare sådan gået rundt, og vi har været ude ved ved golf og ved bakken, der ligger deroppe, hvor vi så med to nattevagter. Så ja, og så nu er jeg så her, jeg er pisse træt. Vi skal op i caféen nu og skrive blå bog. Så ja. Salami. Lige nu skriver Albert i blå bog, og vi er oppe i caféen, hvor at vi hører sørgelig musik, og folk græder. Så det er pænt sørgeligt. Lige nu er klokken 3:30 om natten. Jeg har lige været i bad. Her om cirka en times tid skal vi op på skibakken og se solopgang. Og ellers så skal vi i morgen, eller i dag faktisk, til dimensioner for vores afgangsbevis. Dimission. Dimission. Dimission, så.
Nej. Lige nu der sidder vi oppe ved skibakken og venter på, at solen den står op. Og der er sådan der fucking mange mennesker. Det er sidste dag på året her. Vi har hygget ved bålet. Vi er rigtig, rigtig ked af, at vi skal sige farvel til efterskolen i morgen. Ja. Men vi har hinanden, og det når man altså længst med. Klokken er næsten 6 om morgenen, og vi forsøger at lave en døgner. Så vi spiller fodbold. Nu er klokken 7:30, og vi sidder og spiller Uno i caféen. Og Ronja er lige faldet søvn med på fodboldbanen. Og hun har ligget og sovet i halvanden time. Og så har hun snorket og sindssygt meget. Vi er mega trætte. Vi burde være mere trætte, end du burde. Du har lige sovet i 2 timer. Nej, ikke i 2 timer. Halvanden så. Hun har lige sovet halvanden time midt på en fodboldbane. I kan lige følge med her. I ser min kort. De er ret skræl. Nu har jeg fået pakket min sidste ting, og jeg er klar til at sige farvel til min hjem. Mit skab er også helt tomt. Jeg har lige skrevet en hilsen sådan der under en hylde, som jeg tænker at sætte ind i mit skab. Så den kommende ejer af mit skab har en lille hilsen nedenunder her. Jeg har en hammer i søen. Er du bare? Elever. Lidt endnu. Så er der altså her. Jeg har aldrig grædt så meget i mit liv, som jeg lige har grædt. Det er så sørgeligt. Men stort set alle er taget hjem nu. Og nu skal jeg ind sammen med Alberte, min bedste veninde her fra efterskolen. Sammen med vores forældre. Eller sammen med hendes mor og min mor og min moster. Ind og spise frokost i Svendborg, så det bliver mega hyggeligt. Jeg er kommet hjem for et par timer siden, og jeg har fået pakket ud og fået grædt færdig, selvom jeg overhovedet ikke har fået grædt færdig. Jeg har fået pyntet op med nogle ting fra efterskolen af, sådan, så det minder mig lidt om at sådan være hjemme på marken. Hvis jeg ser min roomtour, ved I, at sådan det her hang på ord, og den her lyskæde havde jeg også hængende, og det her sådan maleriagtigt. Og så havde vi jo dimension, og der har vi fået det her billede, sådan der, hvor alle sådan 600 efterskoleelever ligesom er på billedet, så det har jeg hængt op her i hjørnet ved min plante. Og det her spejl, som også hang på min efterskole, hænger nu her. Og sådan der, jeg bare lige gjort nogle små ting for at få mig til at føle mig sådan lidt mere hjemmeagtig. Jeg ved ikke, om I vil se det, men jeg har også fået mit sådan afgangsbevis. Det er faktisk ret flot, det er bare sådan en her. Og så åbner man den der i O'et, og så indeni ligger der sådan ens karakterer. Men det har været en pissehård dag i dag. Jeg kan lige sådan der forklare jer, hvad der sådan skete. Klokken 11, der havde vi sådan et møde, hvor vi sådan mødte op med vores sådan klasser og team og sådan noget, hvor at vi fik vores afgangsbevis. Og så klokken 12 havde hele skolen fælles afslutning, hvor der blev sunget nogle sange og holdt nogle taler og så videre. Og efter her er det så der, hvor man begynder at sige farvel, og man ligesom bliver rigtig ked af det. Og stort set alle begyndte at græde, og det var så sørgeligt. Og man gik bare rundt i sådan der, jeg tror vi gik rundt i sådan, jeg tror halvanden time, en time i hvert fald. Og bare krammede folk og sagde farvel, og altså det var så sørgeligt. Og så når man ligesom sådan der er færdig med det, så kan man egentlig bare sådan der køre hjem, når man føler, at man ikke har brug for at sige farvel til flere. Og det var så der, hvor vi tog ind til Svendborg for at spise. Jeg håber virkelig, at jeg har nydt den her vlog. Det var desværre min sidste efterskolevlog. Næste år skal jeg på gymnasiet, men jeg håber, at I stadigvæk vil følge med i mine videoer. Hvis I har nogle spørgsmål eller et eller andet, så må I skrive ned i kommentarboksen. Ellers kan det være, at jeg laver en efterskole Q&A måske, jeg ved det ikke. Men tusind tak, fordi I så med. Vi ses forhåbentlig meget snart igen. Hej hej!